Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise mit Tugga-Bugga-hus, fordi jeg har aldrig lavet en Tugga-Bugga-video, men jeg vil egentlig bare starte. Så de bor inde i det her hus, og jeg har lige fået nye ting, så jeg har lavet det helt nyt i dag. Håber I kan lide det. Nå, men vi starter egentlig bare her med planter, 2 planter her, og en lampe her. Sådan et hjertebillede, og så er det moren og farens jakker. Så har vi sådan et lille spejl, så man lige kan kigge sig i spejlet. Og så er sådan en lille kurv med kamera og en bog i. Så har vi sådan en bænk, man kan sidde på, hvor kurven er. Og så sådan en ting, jeg ved ikke, hvad er. Og så her til sådan solbriller, telefoner eller et eller andet noget. Og så et virkelig, skal lige prøve, og så et virkelig pænt tæppe her. Nå, men så går vi videre, og så er der 2 her lamper. Og hvis man så går ind i elevatoren, er der en radio, tror jeg det hedder. Og 2 puder. Ja. Yeah. Så hvis man går videre rundt her til køkkenet, hvor det sådan køkkenet er, så her er der mad. Ups, jeg kom til at åbne min næse. Det er lige meget. Nå, det er meget dejligt mad. Og her nu vidste jeg ikke, hvad der skulle være. Så der tog jeg ikke noget ned. Men det gjorde jeg heroppe. Den her anden en, det er bare som pynt. Jeg ved nemlig ikke helt, hvad der skal være inde i den. Men det kan I skrive ned i kommentaren, hvad der skal være nede i. Her har jeg sådan en lille hylde her. Og det samme spejl. En ovn, tingest, og en kniv og en tæppe, en bøf, jeg ikke ved, hvad hedder. Så er det egentlig bare det samme tæppe. Og så er det henne der, hvor de spiser. Det er herhen. Et aflangt rundt bord og 4 stole, fordi de er 4 personer. 2 lamper og en plante, og så bare en lampe mere. Jeg ved ikke helt, hvorfor en til, men ja. Så er der et fjernsyn, og hvis jeg lige drejer lidt nedad, er der en sofa og et bord, stuebord med en kaffe eller kakao eller et eller andet. Ja, så hvis man går videre, er der en plante mere. Jeg prøver lige at stoppe kameraet. Så der er en plante mere og en stige til pynt, jeg ved ikke. En plante, og så er der også en lampe og sådan en fejekost og fejebakke. Så hvis man går videre, så er det simpelthen den samme sofa, men det er lige meget et lille bord og en parasoltingest. Så hvis man ikke kan lide sol, så er der en grill, tænker jeg alle kan lide. Og så er der et vandfald, og så er der simpelthen også en gynge der. Så er der en trampolin og et tørrestativ tingest, og sådan en yogabold og et vandfald, en springvand. Så går vi ovenpå til alle værelserne og badeværelset. Ja, venter lige. Så nu er vi ovenpå, og nu går vi ind til storesøsterens værelse, som er herinde. Der er en seng her. Og så er der altså også hernede en skuffe med alt tøjet, som man lige kan se det her. Og så er der også en stol, makeup og et makeup sæt. Og så herover, hvis man går herover, er der en plante og et eller andet sten, en computer og oh my god, nu kan jeg ikke finde ud af at lukke computeren. Nå. TV, og så en lampe, og sådan en plante mere. Og her nu er der en telefon. Hvis jeg skal få den op. Jeg bruger lige mine fingre hurtigt. Telefon her. Her er så en bog, og så en bog mere. Og her nu er alt tøjet. Hvis I ikke skulle vide det, at der er der også en lille stol. Jeg mener, der nu er der alt tøj. Det er lidt svært med kameraet, fordi jeg holder ikke kameraet, så I kan se det. Ja, så er vi fået til badeværelset. Der er en vandhane. Der er
alle andre, tror jeg nok, der er. Så er der et toilet, papir. Det er det samme spejl igen. Så er der et badekar og en bruser. Så er der helt hvide håndklæder, en børste, solcreme og et eller andet creme, noget duftelys og et helt normalt lys. Så er det lillesøsterens værelse. Her der er en museklædeskab, som I kan se, en bamse og et agtigt, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder området, sengelampe, et billede, et bjørneseng, og så det sødeste hernede. Undskyld, folkens. Og det sødeste hernede er simpelthen et lille tegnebord og en mariehøne. Hernede. En mariehøne der. Så hvis vi går videre til mor og farens værelse, så er der et klædeskab. Altid i. Computer og et tv. En lampe. Og en bænk og et lys. Så går vi videre ovenpå, som er det sidste, og det er ikke så pænt, det er bare sådan, det fik en af mine venner lov til, eller det gør vi faktisk sammen til at lave værelse. Mange puder, en milkshake og lidt af hver. Jeg ved ikke helt om det er så pænt her. Nå. Men like og subscribe, hvis I synes, den her video var sjov.